Når jeg rammer vandet, så er det ligesom om, der bare går sådan et sus igennem mig. Og man kan bare mærke, hvordan endorfinerne de bare pulser afsted. Og i den her gennemstrømning, alt det her, den her kulde inde i mig, altså, jeg føler mig meget i live, når jeg venter bedre. Fordi jeg bare mærker alle de her ting så meget. Jeg mærker min krop, jeg mærker, at den fungerer, og at den virker. Og der sker ting inde i mig, som jeg normalt jo ikke rigtig tænker over. Jeg hedder Julie, jeg er 32 år, og jeg lige nu så arbejder som strategikonsulent i en stor IT-virksomhed. Jamen, jeg har jo en fast tradition med at gå i sauna og vinterbade hver fredag. Og det startede fra den gang, hvor jeg havde en fødselsdepression med min datter. Da jeg havde en fødselsdepression, der var jeg jo helt tom indeni, og jeg kunne slet ikke se mening med livet. Jeg følte, at jeg var helt forkert, og jeg ikke var god nok, og der ikke var plads til mig, og det ville være bedre, at jeg ikke var her simpelthen. Ikke? Jeg havde en masse ting, der bare kun foregik op i mit hoved, men det var ikke virkeligheden, det var ikke sådan, det var. Men når jeg kun var heroppe, så blev jeg bare bekræftet i, at det var sådan. I vores samfund så er der meget fokus på hjernen og tanker, og alt vores arbejde er jo sådan noget brainwork, eller hvad man kan sige. Ikke? Så det hele sådan i det lag, det sådan abstrakte, teoretiske lag, jeg føler, jeg befinder mig en stor del af mit liv. Så bliver jeg nødt til at være i en eller anden form for balance med mig selv. Jeg kan ikke kun bruge 90% af min tid med at arbejde med min hjerne og kigge ind i en computer. Jeg bliver også nødt til at bruge min krop. Jeg tror helt klart, at det, at jeg havde en depression, gjorde, at det var nemmere for mig at ændre mit liv. Fordi jeg var jo et eller andet sted, hvor alt var sådan helt vildt fucked og sådan rimelig meget til at lukke op og skide, kan man sige. Så jeg havde ikke noget sådan dejligt fundament, så jeg skulle starte forfra på en eller anden måde. Og der er det helt klart nemmere, når man får sådan en form for chance, kan man sige, at du bare har helt clean sheet, og så kan starte, at du kan vælge noget andet. Altså, det er også kun på grund af min depression, at jeg blev presset derud. Jeg ville aldrig have været derude, hvor jeg havde begyndt at prioritere meditation og vinterbadning og yoga og alle sådan ting mega højt. Det er fordi, man arbejder virkelig med nogle ekstremer, ikke? Det er sådan virkelig koldt vand. Og du kan få sådan virkelig et chok, når du kommer ned, og du mærker sådan, hvordan dine lunger kan blive sådan helt kolde. Når du kommer op, er du sådan helt gennemkold, og vinden bare sådan suser omkring dig, og hårene rejser sig, og så kommer du direkte ind i varmen, og bare varmer kroppen helt op igen. Så det er virkelig sådan nogle ekstremer, hvor man virkelig sådan mærker kulde og varme. Det kan man nærmest blive helt afhængig af, den der følelse. Det er ligesom at være på stoffer, uden at være på stoffer, kan man sige, det der sker. Det er meget en disciplin at gøre det. Man kan også hurtigt falde i den der fælde med bare at blive derhjemme og rydde op og gøre rent. Fordi der er jo også en lang liste to-dos der, som aldrig sådan stopper. Det tror jeg, der er mange, der kan genkende. Og så prioriterer man det i stedet for, fordi det er sådan det, man skal, i stedet for bare at sige, fuck det, lad tingene ligge og prioritere sig selv først. Jeg synes i hvert fald også, den energi, og så får jeg det får jeg tilbage igen i den anden. Der er det sådan rimelig meget cash up front, eller hvad man siger.